Her fra Folkemødet på Bornholm vil jeg gerne sende en hilsen til alle natteravnene, de 7.000 voksne, der passer på vores børn. Jeg er jo selv far til teenager, som i gang med også går i byen. Og der er det jo rart at vide, udover at man lige kan fange dem på en sms og sådan noget og følge med, at der er nogle voksne, der investerer fritid i, at vores børn kan gå sikkert i byen. Det er jeg glad for som forældre. Det er jeg stolt af som politiker at leve i et land, hvor folk yder så stor en frivillig indsats. Så det vil jeg bare sige tak for.